Det her, det er min test med næblerne i en hurtig spand. Og i starten, der var jeg meget bekymret for, om de overhovedet ville bruge den. Jeg synes ikke rigtigt, de vidste, hvad de skulle gøre. Men den bliver brugt nu, og det virker. Så nu er der endelig rent drikkevand. Det er skønt. For vores høns vedkommende, der tror jeg egentlig, at udslaget skete, da jeg satte noget op inde i hønsehuset. Ved simpelthen at sætte en flaske op med en nippel i. De har jo et stykke tid om morgenen, inden de bliver lukket ud, for de vågner af, til jeg kommer ud. Og det ser ud til, at det er den flaske, der rent faktisk har gjort udslaget, så de har vidst, hvad de skulle gøre med de 4, der hænger i spanden der. Så hvis nogen har problemer, så kan det være, det er det, der er jeres løsning.